mor og jeg. Flot. Har hunden det derhjemme, kan du se det? Jeg kan desværre ikke se det, det er kun en direkte tv. Har du ikke sådan, at du kan se, hvordan den har det? Nej, desværre. Men han har været hjemme i 7 timer nu, tror jeg. Nej, det kan jeg godt lege. sagtens Jeg klarer 12 timer. Det kan sagtens klare. Jeg har en prøvet før. Ja. Okay. Hvor lange klip tager du på mobilen? Det er ubegrænset. Nej, det er ikke mobil, det er faktisk digitalkamera med videokamera. Det er 2 i 1. Så det er rent videokamera, jeg optager. Så jeg vælger at optage almindelige billeder nu her. Ja. Okay. Det var da fantastisk. Videokamera. Ja, det er faktisk vandtæt, så jeg kan tage nogle undervandsbilleder i. Nej, det var da helt utroligt. Ej, det er fantastisk. Det kan 10 år siden, der købte vi et. Det var sådan sådan lille. Vi synes simpelthen, det var bare. Det var fantastisk. Ja. Det er jo ingenting. Der sker meget. Nå, ja, det gør det. Ja, god. Nå. Ja, der er plads nok. Tag dem alle sammen. Det er fantastisk. Det er helt i orden. Jeg kan godt forstå det. Det er godt, jeg ikke kan tage billeder af mig selv. Det er fantastisk. Jeg kun billeder af jer. Det er godt. Jo, kom. Sådan. Skat, kom. Du er sgu ikke meget bedre end mig. Kan du kigge, skat? Jeg kan ikke se det. Det er selvst. Jeg har aldrig været så glad før. Hold kæft, hvor er du. Ja, det er fantastisk. Er der flere? Der er flere hjerter, Mark. Jeg sagde ikke snart slut. Helt ærligt. Nej, det er meget længere. Det er mange værker. Ja. Vi går rundt et par gange. Ja, du har ikke flere hjerter, har du? Så har jeg gået 4 til dig. Ja, det er mange. Ja, nu skal du komme på godt, ikke? Ja. Så er slakken slut. Det er så godt sætte dig ned igen. Det er hjerter. Nej, det kan ikke. Selvfølgelig skal vi have det hele.